Hej alle sammen, og velkommen til den måske triste video nogensinde her på kanalen indtil videre. Det er sen aften hernede i Uganda, og lige nu der skal vi over og sige farvel til alle børnene, som vi har været sammen med den sidste måned hernede på El Cambio Academy. De æder med egentlig blevet nogle gode kammerater, jeg kommer virkelig til at savne dem, som I virkelig, de er blevet nogle, man er blevet rigtig bekendt med dem, altså. De er simpelthen så søde, sjove, rare, jeg elsker virkelig de børn. Men vi kommer tilbage til ja, dem senere, det gør vi, så, men altså, så sørgeligt er det faktisk heller ikke. Jeg synes det er sørgeligt, jeg glæder mig ikke til at sige farvel. Børnene, de er lige på vej tilbage fra det poolparty, som vi har holdt, mens mamma og vi lige hurtigt har været hjemme og skifte tøj. Og så vil vi lige komme dem i forkøbet. Skynd os over på akademiet, så stille de her to kameraer, for det bliver simpelthen sådan. Når vi skal sige farvel, så skal vi give dem en masse gode krammer. Men vi stiller altså kameraerne, fordi kameraerne gider vi ikke lige have stukket helt op i hovedet der. Det er altså ikke vanvittigt meget, vi kommer i forkøbet, fordi der er ikke et eneste øje indenfor, og døren den er lukket, så vi kan ikke engang komme ind og stå klar. Nu må vi stå og vente udenfor. Og så begynder der at komme børn i det fjerne. Ikke dårligt. Jeg glæder mig bare til at se en nøgle, så jeg kan komme ind på akademiet. Og jeg er sulten. Nice, one did it! Ah, men det er kæmpe fremskridt, der bliver gjort lige nu. Kæmpe, kæmpe fremskridt. Sikkert vi er bare. Boys and girls, now this has come to an end. Thank you for letting us come here. It has been such a pleasure, and we are so happy. I will miss you a lot, and I also think Casper will miss you so much. I will. Normally the volunteers are here for 3 months. We were here for 3 weeks, and that's not because we didn't want to be here for 3 months. But as you may know, our job is to make these YouTube videos. Usually we travel all around the world, so that's why we can't stay in just one country for 3 months. And now we meet in a circle. Yeah. Thank you very much for coming. It has been nice. Stop. Goodbye. Dancing in front of the camera. Yes, you also have to say goodbye to the camera if you want. So just bye bye. Bye bye to everyone. We will miss you. Så fik vi simpelthen sagt farvel til børnene nu, og nu er vi lige kommet op på yndlingsrestauranten, hvor det hele altså bare skal sluttes af. Som I kan se, så sidder Hans der, Shaka der, og Thomas han er over i baggrunden, og nu skal vi altså bare have noget godt at spise. Har I allerede spist? Jeg har spist en masse mad, og jeg har med 3 måltid. Jamen jeg synes, at jeg er klokken 7, vi var lige lidt forsinket. Hvor er de henne, drenge? Ja. Vi skal også bestille nogle kølige. Godmorgen igen, venner. Som mange af jer nok ved, så har vi jo stadig et samarbejde med Junkyard, så derfor så er det her også lige hurtigt sponsoreret af Junkyard. Som I kan se, så har vi altså endnu en gang fået tilsendt alle de her lækre ting, mens vi er på farten, og det er så dejligt. Altså, jeg får bare hele tiden badebukser. Jeg elsker badebukser. Og det kunne jo være, at der var nogen, der snart fik brug for mange badebukser. Nu må man se. Det er også sådan, vi har den her rabatkode, som er PALUGOMOMME20, som giver jer 20% rabat inde på Junkyards hjemmeside. Så please gå lige ind og brug den, fordi som I kan se, så er jeg i gang med at lave den her 20 der. I får altså 20% rabat. Det er 20% af prisen, I kan trække fra. Det er altså sindssygt, og det vil hjælpe også sindssygt meget, hvis I altså bruger vores rabatkode, så hjælper I altså også til, at vi kan komme ud på mange, mange flere ture. Prøv lige at se alt det lækre, de har altså. Få nu lige købt nogle badebukser. Det er jo badebuksetid. Nej, det er det så nok ikke hjemme i Danmark. Det var så faktisk virkelig dumt sagt. Ja, men der er t-shirt. Der er det hele. Som hovedregel, så er stort set alt det tøj, vi har på i videoen, det er faktisk fra Junkyard. Medmindre det er fra Drøger, ja. Det er en 50-50. Det er sådan en rabatkode. Som er PALUGOMOMME20. Gælder på alle køb ind på Junkyard for over 500 kroner, og så gælder rabatkoden ikke på i forvejen nedsatte varer. Og den gælder altså måneden ud, så resten af februar måned. Og der er kun 28 dage, det er en kort måned. Hvis ikke der er skud over. Det er der ikke, så skynd jer ind og brug den. Nu er doktoren simpelthen kommet, og nu er det altså simpelthen sandhedens time. Nu skal vi simpelthen til at stukke sådan en lang vatpind op i næsen. Det er ikke noget, jeg har set frem til. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det før. Mamma han har til gengæld prøvet det en enkelt gang. Ja, skidevas på det skal bare overstås. Det er ingenting. Ja, jeg gider virkelig ikke. Jeg håber bare inderligt stadig, det er den der i halsen, men jeg kan ikke lide det. Jeg tror også, mine øjne kommer til at løbe. Jeg tror, jeg kommer til at græde helt vildt som et lille barn. Og tjek også lige, hvordan vejret det har været hele morgenen her. Det er sgu da et lortevejr, man godt nok forlader med her. Er det da. Men det var også sådan her, da vi ankom, så det vil faktisk sige, vi startede med regn, og vi sluttede flot af med regn. Der har været regn fuldstændig i alle de 3 uger, vi har været her. Føler jeg i hvert fald. Ja, det føler jeg også. Det er nok også, fordi vi ikke har set dråben af en eneste solstråle, men det er heller ikke dråber. Nu kommer doktoren. Hov, nu skal vi lige filme over på doktoren. Jeg filmer ikke på ham, for man skal ikke gøre en doktor sur. Hello! Nu står han altså lige hurtigt og finder tingene frem, der er doktoren. Han har ryggen til. Han er rigtig, rigtig flink. Ej, jeg håber bare, alt det kommer til at være vel. Ej, en skjort, han har på inden under
højt bælt. Man kan godt se, at han har taget mange coronatest. Han har skidt en skejs på det indtil videre. Nu har han simpelthen udfyldt formularen. Mormor er godt og grundigt træt. Prøv at se, hvordan han står der og skrutter med røven. Det er et smukt syn. Det er i næsen. Og prøv lige at se her. Nu stikker han den op i næsen på mormor. Ej, nej, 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 nej. Ja, det er mig lige om lidt. Ej, nej, nej, nej. Oj, da. Kommer den langt op, mormor? Kommer han langt op. Man kan godt se, hvor han begynder helt at falde hen. Han falder sgu snart i søvn. Men den så altså også mindre ud i forhold til den danske, eller er det den samme? Den jeg fik i Danmark, den stod de bare. Jamen, og jeg har også nørdet hørt om, at den skulle køre rundt 10-12 gange op i næsen, men den her, det gik forholdsvis hurtigt. Det kan også være, fordi det er Uganda. Nej, der sagde en lille tår i øjnene. Now it's my turn for the first time. I will relax as much as I can. Tak. Og samtidig er snotte, han fik da lige presset den der snotglat helt op i øjnene. Jeg har godt mærket det her øje her. Det begynder snart at løbe vand. Thank you very much. Jeg er stadig fuldstændig optur på over den der test der op i næsen. Altså meget, meget rar, end jeg faktisk havde forventet. Mormand synes også, det var skønt. Han vil faktisk gerne bare leve med sådan en stang op i næsen. Jeg sådan. Gerne en i begge næsebord, hvis man kan få lov at gå rundt med det en hel dag. Det kunne være lækkert. Ja, det kunne være rigtig, rigtig lækkert. Og har vi overhovedet fortalt, hvorfor vi skulle have testen? Okay, I kan måske regne ud, men det er fordi, vi skal videre til et nyt land. Det er sidste vlog fra Uganda, det her. Men I kan lige prøve at gætte på, hvor vi skal ind i kommentarfeltet, for det afslører vi ikke endnu. Jamen, det er det sygeste nogensinde. Fuldstændig sygeste nogensinde. Mens vi står her og venter på coronatesten. Ja, jeg står ikke her hele tiden, fordi det tager 7-8 timer, inden vi får svar på den. Men altså, jeg lige går udenfor og har lige opdaget, at de er i gang med at etablere en bikube deroppe. En masse bier i den der rådne lampe, og det er eddermame med store bier. Man prøver lige at komme hen og så film op i den. Ej, kan I se den? Kan I se den? Kan I se den? Deroppe er de. Føj for den lede. Ej, det er altså virkelig, virkelig, virkelig slemt. Man prøver lige at komme og kigge på kameraet. Du kan se den gennem kameraet nu. Jeg æder sådan noget der, mamme. Og jeg tænker, det næste, der skal ske, det er, at Paddo kan lige slå til lampen, og så må vi se, hvad der sker. Åh, de er store. Ja, føj. Hvor er det ulækkert, mamme. Det er godt, at vi kom her nu, og ikke om en måned, fordi så er den fuldstændig fyldt op med bier. Ej, nu skal vi bare ind og vente videre på den der coronatest. Føj. Nu har klokken efterhånden rundet i 23:11 om aftenen, og testen er stadig ikke kommet. Jeg ved ikke ud om i god skin. Vi blev lovet, den vil komme tidligt om aftenen, men den er ikke kommet. Klokken 5 blev vi lovet, den ville komme. Klokken 5, vel at mærke, så blev du udskudt til 5:30, så blev du udskudt til klokken 6, og vi har betalt for den 500.000 ugandiske shilling. Men den skide doktor, han er ikke kommet med den endnu, så nu ligger vi her. Jeg tror faktisk bare, vi vil til i seng, godt og grundigt døse efter en lang dag. Vi flyver jo i morgen, mamme, og hvad nu, den ikke kommer? Så flyver vi ikke nogen steder. Jamen, jeg kan ikke overskue det her. Godnat, vi ses en gang i morgen. Jamen, god morgen, venner, eller man skal vel at mærke sige god eftermiddag, fordi altså, vi har endelig fået vores test. Hele morgenen her har det været et stort virvar. Vi har virkelig gjort alt for at få fat i dem. Vi har været her i. Sidste øjeblik det her, og et grønt markat der, hvor der står negativ, og et grønt markat der, hvor der står negativ. Så nu er vi good to go, mamme. Altså, vi havde egentlig heller ikke forventet andet, for jeg kan ikke lige se, hvorfor vi pludselig skulle have fået corona. Men nu har vi dem i hvert fald, og kan komme med flyet til. Jamen, vi kan som sagt lige prøve at gætte ned i kommentarfeltet. Hvor tror jeg vi skal hen? Det er et lækkert sted. Meget lækkert sted, jeg glæder mig så meget. Hvis I godt kunne tænke jer at finde ud af det, så skynd jer nok ind på Instagram, og så følg os derinde. De står alle sammen ned i beskrivelsen, altså der er link til alle tre, vi har sådan fælles. Men tingene, de er der, og de er pakket, mamme, og du er helt klar. Nej, det eneste jeg lige vil sige, det er, jeg har lige opdaget. Navn, Jonas Vestergaard Paluk. Pasnummer, det har de så ikke lige valgt at skrive på. Og hvis man kigger på min, så står det heller ikke. Det er lidt underligt. Er det problematisk? Nej. Ja, det må vi jo finde ud af. Det håber jeg ikke. 7-9-13, jamen jeg går amok, hvis det er. Pak dem ned, og nu skal vi altså ud på en butter, og så skal vi simpelthen også bare til slutte den her video af. Nu gider vi ikke lave mere i den her video. Det er jo faktisk meget god cliffhanger, det her. Både med hvor vi skal hen, men også om de overhovedet gælder dem her. Det er meget mærkeligt, at de ikke har skrevet det på, når der er et felt til det. De fik vores pas, altså. Men i hvert fald tusind tak, fordi I gang gad os med. Mor er lige i gang med at pakke testene sikkert ned igen, så vi altså bare får dem sikkert ud til lufthavnen. Glem nu ikke lige at like den her video og subscribe, hvis I endnu ikke har gjort det. Og så er der altså ikke så meget andet for end bare at sige. Glæder til os næste video, hvor vi skal til en ny destination. Ajajajajus!